Ja, goddag alle sammen. Det er os, Unknown Productions, og vi skulle lave en ny video i dag, hvor vi besvarer nogle spørgsmål, og det er mig og Larten i dag, og faktisk har vi også en mere med os. En Alfen. Hold ikke svar. Og jeg vil også lige prøve noget nyt her i dag. Altså jeg vil prøve noget sådan noget, fordi jeg ikke orker at sætte hår, så jeg vil prøve noget Dragon Ball hår. Den her, hvis der er nogen af jer, der har set Dragon Ball. Vi så altid Dragon Ball, da vi var små. Det er fucking nice. Det var epic. Prøv faktisk at være Vegeta. Ja, fuck. Okay, første spørgsmål. Det går til Larten, og der står, din lillebror er fucking random, men du pisser nice. Hvad fejler han? Vi kan spørge ham, hvad fejler du, Markus? Jeg fejler ikke rigtig andet. Jeg er nice, ikke? Han er random. En lille snært af noget ADHD. Han er damper. Videospørgsmål til Mathias. Er det rigtigt, du har kysset med Nicoline Hansen? Hvorfor skete det? Kipper, hvor mange har du kysset? Ja, det er korrekt. Og Er det rigtigt? ja, jeg var skide fuld. Okay. Men jeg synes, hun så godt ud dengang. Dengang. Og også nu, men altså hun er. Okay, til min del, jeg skal lige sætte hår her. Til min del, jeg kysser med 3. Kun 3? Kun 3. Nice. Jeg er ikke så billig. Har I nogensinde oplevet utroskab i et forhold? Hvordan var det? Nej. Yes, det var ikke fedt. Du har ikke prøvet utroskab her? Spørgsmål til jeres video. Hvad fik I gennemsnit, da I gik ud af 9. og er tilfredse? Jeg fik... Hvad fik jeg? 1 eller sådan. Jeg tror, jeg fik 4. Og jeg er tilfreds. Jeg er sindssygt tilfreds. Okay, jeg fik 9,6. Og det var okay. Ja, hvor er nice, man. Til video, hvor lang tid bruger I om morgenen i spejlet? Jeg bruger 4 minutter. Ja, plus minus. 2-3 minutter der omkring. Hvad med dig, Markus? Jeg bruger et halvt minut. Han børster ikke til. Det gør jeg. For det. Bryster eller nummi? Nummi. Lige. Vis jeres maver og kipper din svans. Jeg ved ikke, hvorfor kalder man en svans. Så tag hejt fra, og så kom frem. Så snak til stålderarmen. Kom, vi skal vise vores maver, drenge. Så lad os gøre det. Så. Mavefest. Så det var maverne. Knippede I damer til den festival der? Det må være Langelandsfestivalen. Altså, Kippo knippede i mit telt. På Kretis madras, som jeg så overtog. Ja, fucking nice, man. Men nej, jeg knaldede ikke med nogen. Det skulle fy. Det gjorde jeg ikke. Man får klamydia og ting ud over det hele. Børster I tænder både morgen og aften hver dag? Ja. Og det gør ikke hver dag. jeg gør. Fordi nogle gange, hvis man er stiv eller sådan noget, så glemmer man det. Selv til laves. Spørgsmål til video. Har I nogensinde haft seksuel kontakt med en dreng? Nej. Jo. Hvad er det største tyndere for en pige? Hår. Under armene. Under armene, ja. Nej, skæg! Her. Ja. Her. Det er lækkert. Hvad er det største tynd oven ved en pige? Ja, hun er lækker. Det er fucking nice. Hvad ville du helst? Dø som jomfru eller redde alle børn i Afrika? Jeg vil sgu nok tage alle børn i Afrika. Redde alle børn i Afrika, ja, den er stinksøg. Smilende eller glimt i øjet ved pigen? Smilende. Glimt i øjet. Hvad synes vi om Emil Wahl? Hvad synes vi om Emil Wahl? Hvordan udtaler man dit mellemnavn? Siesla. Hvad synes du om Emil Wahl? Han er fucking nice, og jeg har fået en autograf på maven. Bare spørg ham. Gider jeg ikke komme? Nej, jeg er fucking... Det skriver jeg strømpige. Hun er lækker og sød, ikke? Sådan tip-top. Min kæreste. Synes I piger skal barbere tismis? Ja. Nej. Nej, det synes jeg ikke. Yes. Så er der ikke flere, fordi jeg er så fucking dogne. PS, this is a troll video. Nej. Vi tror